Hej alle sammen, så er der nyt på fronten. Jeg har en nyhed, om jeg kan slet ikke være i mine egne sokker. Jeg synes simpelthen, det er for fedt, og det virker det her. Vi har fået elektronisk cruise control nu. Og hvordan ser det ud? Men det er... Prøv lige at se. Jamen, det er simpelthen for lækker, og det fungerer bare. Vi har sat det på vores egen Transalp herinde i butikken. Og vi sætter det også på en NC7,5 med DCT-gearkasse. Det kan fås lige nu til nogle bestemte modeller, men vi har hjemme PT til Honda Transalp og noget CB7,5 Hornet CAF 1000 fra 18 til 19 modellerne. Noget NC7,5 X og XD, altså DCT gearkasse. Vi har hjemme til noget DL800 DI og den almindelige DL800. Og noget GSX 8 R og S-model. Og så kan den fås til noget Yamaha, KTM, Triumph og nogle andre. Du kan komme ind i butikken selv og prøve det og opleve det. Ellers så kommer vi ned med vores NC7,5 til motorcyklernes dag på lørdag den 20. september ned i Herning. Og vi kommer til at køre nogle intropriser, der hedder 29,95 for selve enheden. Normalprisen er 34,95, og hvis du ikke orker at montere det selv, så koster det lige nu 49,95 at få det monteret plus enheden. Normalprisen er 54,95. Så jeg synes simpelthen, kom ind forbi butikken, så kan vi fortælle lidt om det. Kom ud og prøv det, hvis vejret det er godt. Ellers så håber jeg, at vi ses.